Det her er Fiona. Hun er en FT springerspaniel, og hun er en super hurtig hund. Hun er 10 måneder gammel. Jeg skal træne hende de næste måned, ikke? Altså 28 dage. Hun skal være en jagthund. Hun er jo en jagthund, hun er født jagthund. Men hun skal være en jagthund, og hun har lidt issues. Og issuesene er, at hun jagter af sig selv. Og det er jo selvfølgelig, fordi der er sket nogle fejl, det er klart. Først og fremmest så er det fordi, at det er, at man ikke har startet med at træne med snor på. Så det vil sige, det kan jo betale sig for hende egentlig bare at jagte af sig selv. Så det gør hun selvfølgelig også, det er klart. Der er ikke nogen, der stopper mig. Jeg kan jo bare, der er en fugl, der løber efter, det er født til, det skal jeg. Det er du ret i, skat. Men du skal ikke gøre det, før det er, jeg har bidt dig om det. Og det er den form for træning, som jeg skal lave med hende her. Så man kan egentlig sige, hun har kun 1-2 små udfordringer. Det er, at hun jager sig selv, og at hun kommer ikke på indkald. Så kan man sige, jamen, det er jo simpelt. Hvorfor skal du bruge en hel måned på det? Jo, det skal her, fordi at det her, at det skal ligge så dybt i hende omkring de her ting. Og det tager også dig en måned at gøre de her ting, hvis du skulle gøre det selv. Men nu gør jeg det for familien, og så kommer hun til at vise familien, hvordan man gør, og så gør familien det på nøjagtig samme måde. Jeg kommer selvfølgelig også til at arbejde med den her, en lille dummy. Det er hendes, det er ikke min, det er en, de har bragt med hjemmefra. Fordi det bad jeg dem om, fordi at det her, det skal være hendes, eller det skal være fars. Han er jæger, han skal bruge hende som, til jagt, ikke? Og den skal være så god, og hun siger, øj, når den kommer ud af skabet, så kan jeg få lov og låne fars legetøj. Altså hvad? Det er ikke legetøj, som man bider i på den. Det skal gøres meget struktureret. Og det kommer jeg til at vise i en frygtelig masse videoer. Issueet her er bare, at jeg kommer til at gøre det på engelsk. Og de kommer ind på vores engelske side, der hedder onlinedogvideo.com. Og det kan man se fra den 1.7.2020. Man kan altså ikke se det før. Selvom vi træner hende nu, så kan man altså ikke se det før derinde. Det er ligesom tv-programmer, der bliver optaget i maj måned, og så bliver det først sendt til september, ikke? Det er lidt det samme her. Man kan se, hun er vant til egentlig bare, nu har den er 10 meter lang, den her snor. Nu går hun ud i de 10 meter og siger, nå, hvis nu havde været 20 meter, så var hun gået 20, 30, 40 meter ud. Altså, det er lige meget, hvor lang den er, så vil hun gøre det. Og det er jo der, hvor jeg siger, at hun har brystkasser. Det har hun, og det er jo godt, at hun har brystkasse, for det skal hunden også have. Dem, der ikke har det, de skal trænes i, at det skal du have, lille skat. Du skal have brystkasse, ikke? Så det er det, jeg vil gøre med hende. Det er at træne de her 6 basale øvelser i de 3 faser. Det vil sige, det er jo 18 øvelser i sig selv, kan man sige, ikke? Det er kun 6 øvelser, men det er jo 18 øvelser. Fordi at det er i 3 faser. Og grunden til, at vi gør det i 3 faser, det er, at den første fase, det er jo indlæringen. Den næste fase, det er scanningen, hvor det er, at hun egentlig godt kan finde ud af at gøre nøjagtigt det, hun skal i øvelse 1, 2, 3, 4, 5, 6, og scanne det, altså bare kigge på, hvad det er, og så med ro på, og så med stimuli på, ikke? Og den tredje fase, det er den fede, det er den her state of mind, hvor de egentlig bare laver den her, ja, jeg ved godt, hvor det er, jeg kan godt være rolig med det. Det kan jeg godt se, det kan hun jo ikke nu. Det er selvfølgelig også aldersbetonet, når ikke man har trænet det, fra de var helt små, det her. Er de 10 måneder gamle nu, og det vil jeg jo kunne se med Vilma, når det er, jeg ligger og træner hende. Hende har jeg jo ikke trænet, hun er 9 måneder gammel, og med Vilja har jeg ikke trænet hende. Men det går jo selvfølgelig stærkere med hende, fordi det er der, hun lever i det her liv med alle de andre hunde, hvor at det er sådan, verden ser ud. Men det gør lille Fionas verden jo ikke. Så derfor vil det jo tage lidt længere tid, ikke? Men I kan altså følge hende derinde, og jeg glæder mig rigtig meget til at skal i gang med hende nu her. Og specielt med at træne det her dummy-træning, så vi gør det på den fede måde, så det kan betale sig at komme hjem. Så det kan betale sig for hende at gå på jagt. Altså hun skal have lov at gå på jagt, men hun skal lige betale indgangsbillet først. Det er lidt ligesom komme i Tivoli og Wonderland og alle de her ting. Du må gerne komme derind, lille skat. Men du skal lige stemple ind og betale op i lugen til manden for at få lov at komme derind. Ikke? Og det er lidt det samme, det handler om det her. Men det træning kan I altså følge inde på onlinedogvideo.com fra den 1.7.2020. Lige nu vil jeg egentlig bare gå en tur med hende, bare ud over marken, og lære hende at kende, se hvad hun er for en størrelse, hvad er det hun kan, hvad er det hun vil. Selvom familien har fortalt mig, hvad hun er for en, så vil jeg godt lige smage på det selv også. Så god dag derude. Kom skal han.